You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told ya. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. Trying to hold my feeling, I don't know what's right. I'll find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. Find a new keeper. I like the way it's mysterious. I think I found my own way. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. All my feeling, I don't know what's right. I'll find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I
Så er der lyd igennem. Hej, hallo, velkommen til FliseGaming.dk og velkommen til min EvoTruck livestream sammen med Martin og Nordfast, som sidder på TS og venter på, at jeg kommer ind. Men hej Matte, hvad så? Kaufars. Hej Clausen. Hej Fred. Velkommen til. Fik min PC i går. Lækkert. Hej Jesper. Skal vi ikke bare hoppe på TS til de andre to? Microphone activated. Halløj. Halløj. Jeg kunne ikke lige ramme knapperne ordentligt, så det blev sådan lidt fucked. Mm. Hej Kasper. Hej Cute Dog. Hej Magnus. Velkommen til streamen. Bedre sent end aldrig, er det ikke det, man siger? Ja. Jeg holder i Aalborg i hvert fald. Jeg ved ikke med jer to. Jeg kan ikke huske, min også til Aalborg. Hej Lukas, velkommen til stream. Hej Farmer Johan. Jeg har det rigtig godt, Clausen. Træt, men har det jo rigtig godt. Altså, hvis min spilgade er åben egentlig, det er minimeret. Hold da kæft. Nej. Nej, det... Nå, nu går Victor der morgen. Hej, Cute Dog, jeg er her ikke. Hej, Cute Dog, han er der ikke. Altså... Hej, RGT... Ej, Tarzan. Du er sådan, jeg kalder ham. Hvor lang tid streamer du? Til klok 7? Ish. Hej, Cute Dog. Og tør så temperaturen, den kommer op udenfor igen der. Jup. Alba. Og lysregulering, det virker ikke. Jeg er offline. Ja, jeg er kommet online. Det var ikke her, jeg skulle ind. Vi laver lige en... En hazarderet vending, kan jeg godt se. Jeg har lavet kage, fordi jeg ikke gad at melde fra til spider. Så du har kage, eller hvad? Du er da ikke på server 2. Det skulle jeg gerne være. Jeg er bare offline lige nu. Tab eller Y, så se hvad der står dernede. Ellers så prøv lige at gå ud i menuen, og så tryk kør igen. Det kan godt være, den ikke helt har... Jeg står bare som offline. Mine, Kasper! Det er ikke sådan, at du har connectet, så er blevet kigget, vel? Hej, Philip! Det tror jeg ikke. Connection with few session is invalid. Please restart the game and log in again. Så gør vi lige sådan her. Så prøver vi det igen. Ja, vi ses før. Vi arbejder på sagen, vi arbejder på sagen. Ja, RIP. Europa 2. Log ind. Fortsæt. Ja, man skal give kage, når man ikke melder fra. Okay. Godt, jeg ikke går til spejder. Ja. Jeg sagde sådan ikke, at jeg gik i kage mange gange. En queue står der nu. Nå, så kommer det lidt. Rip plus rip er lige med. Det ved jeg ikke. Hvad er problemet? Jeg kan ikke komme online. Mere rip. Ja, det må være mere rip. Ja. Precision 2. Eller Precision Q2. Sådan der. Det blev fandme over lyst der. Du kom der. Jeg har ikke haft tid til at kigge ind, så du må undskylde mange gange. Ej, det skal du ikke undskylde for, Clausen. Hej, Pilhøjen.
Rip, rap og whoop. Stop da med at holde i bakgear. Så vil jeg også være med. Hvad er du bare? Hvad nu? Holder vi lige lined op her. Skal vi se om vi kan få en last? Hej Mikkel. Jeg skal lige have en tand ned for musikken i hvert fald. Kom nu. Hvordan er? Hej Mikkel. Hvor kan du få hen til? Mange steder. Jeg kan få til Jönköping. Og så skal jeg nu da ikke tage. Hvor skal I hen? Det ved vi ikke endnu. Hvad skal I lave i dag, Tobi? Vi skal køre lastbil. Helt vildt meget lastbil. Jamen, det er da bare i Jönköping, det bliver. Okay. Kan jeg se. Godstørrelse 12 tons. Er det bare mig, eller lagger det lidt her? Lagger lidt. 40 FPS. Are you kidding me? Jeg kan ikke se, hvor mange FPS jeg har. Sådan, kom op til 60. Tak. Jeg streamer, så jeg har ikke så mange FPS. Han er oppe på 60 nu. Hej Kasper! Jo! Oh. Det lagger, når man kigger på stream. Ja, det lagger? Ja. Det er helt vildt. Ej, jeg var også 12 inde i Aalborg. Får du snart noget fart på, eller hvad? Der laggede du lige. Wow! Hvad var du? Bremset lidt for hårdt. Hej med dig. Jeg henter bare lige min last. Kører en DAF. Jeg kører en Volvo. Jeg overvejer, at man skal gå over i Mercedes, men. Okay. Mange tak for followingen, Trane. Sætter stor pris på dit follow. Velkommen til stream. Når faktisk ham lige først ud i hvert fald. Kunne jeg ligesom fornemme på det hele. Altså for mig at sige, så kommer du fra en sidevej, så er der garanteret også højere vindpligt derinde, for der var ikke nogen opmærkninger, så helt ærligt, det er din skyld. Er det min skyld? Altså, du kommer ud fra en indkørsel. Og så er der også højere vindpligt, fordi der er ingen markeringer. Ej. Det er godt, du. Der skal du vist godt. Længere ud på landet med den der. Ind til byen med, hedder det, sådan set. Den skal du længere ind til byen med, så. Det jo lyder bedre. Har du den nye DLC? Nej, det har jeg ikke. Næ. Okay, vi kører bare 90 ind igennem byen, kan jeg godt fornemme på det. Altså, jeg kan fornemme ham Simon der, han er lidt i provo-hjørn i dag. Hvorfor kører du ikke? Der er grøn. Hallo. Var det der var rødt, at jeg kom hen, og jeg når lige at holde stille, så skifter den dag grøn. Okay. Øj, det er lækker herinde, mand.
Der var en daf. Ja, jeg er helt nede på 40 FPS. Jeg tror jeg ikke gæt på, hvor mange FPS jeg har. 12 eller sådan noget. Så aktiverer du det ikke inde i Steam? Det må jeg gøre, når vi kommer til indkøbing. Ellers så skal vi lige holde ind op ved motorvejen. Så kan du lige fortælle mig, hvordan jeg gør. Ja. Så det er bare sådan en lille diskret ned i hjørnet. Nå, ned i hjørnet? Wow. Ja, ja. Der står bare sådan en lille diskret tekst der. Det er ikke noget, der generer dig. Du kan bare lige hurtigt kigge. Ud og køre med de skøre. Det er helt rigtigt. Jeg vil lige et hern her. Det var da det mest åndssvage sted at parkere. Synes du? Ja, men det gør vi. Nej, det gør vi ikke. Okay, vi fortsætter. Nej, det er bare fordi jeg trækker længe ind til siden, så du også kan være der. Jeg var nødt til at trække til siden på grund af en kantpæl. Nå, hvad siger du så? Jeg skulle ikke minimere spillet. Det er noget med, hvad er det? Jo, du skal settings. Minimere spillet. Skal jeg minimere spillet? Ja, du skal ud i Steam. Jeg skal ud i Steam. I Steam. Ja, i Steam. Ja. Ja. Og så op i hjørnet, der var der Steam, og så indstillinger, og det hedder nok settings for dig. Ja. Og så in-game. Ja. Og så er der en, der hedder FPS tæller. En in-game FPS counter. Det lyder meget sandsynligt. Top left. Ja, den nederst til venstre. Og så tag den, der hedder høj kontrastfarve, så sæt den til. Nu kan jeg ikke komme ind i mit spil igen. Hallo? Hallo? Jeg kan ikke komme ind i mit spil. Nå. Ikke noget. Nå, FPS-counteren er ikke op. Nej, så skal du igen tage spillet. Nej, det gider jeg sgu ikke. Hvad er den nye DLC? Det er sådan noget high cargo, eller heavy cargo pack, et eller andet. Det er noget special laster. Ja. Hej maskiner i Danmark. Ret lav. Hvad? Ret lav. Hvorfor er den ret lav? Stille heroppe, eller kører meget langsomt. Har man cheated lidt money? Nej, det har man ikke, Simon. Det er 100% legit. Det er fordi han er ikke opdaget, der står kroner efter, og ikke øje år. Ja. Får man sådan cirka 7,5 gange så mange penge. Du er ligger der fra land. Jeg er det samme at slave. Og det samme til at slave. Jeg har 16 GB RAM. Ja. Jeg kunne godt trænge til en ny computer. Jeg er ikke helt forbundet med nyt. Nyt. Ja, helt forbundet. Ja, RAM'ne beholder jeg nok. Morgen Kavis. Kåbe Fares. Jeg kan ikke udtale dit navn, sorry. Kåbe fars, ja det. Eller kave fars. Er det nok til farming? Ja. Ja, det er i hvert fald nok til farming. Jeg har ikke problemer med farmer i hvert fald. Men er ikke farmer kræver ret mange ram? Er det ikke noget med en eller halvanden? Nej, jeg mener det er tre eller sådan noget. Er det så meget? Ja. Kan I så få fingre ud dernede, mand? Jeg er født der nu, Mr. Like. Hvor er I på vej hen i Jönköping i Sverige? Jeg glemte at kigge mig for, jeg gør bare. Moin Jimmy, min moin, ven. Moin. Så er hunden altså. Galt igen, vi kører fra Aalborg. Sagde du skyd den? Han har et par år endnu, som han skal nyde. Han er træls at høre på.
de har overvejet at købe en PC til farming. Bare til farming, så... Ja, cute dog, jeg er en fartbølle, jeg ved det godt. Men det er jo så et spørgsmål, det kan godt være, den har 16 GB RAM, hvad så med resten? Den 19. Ja, det skulle jeg kunne følge med. CPU'en og... Grafikkortet. Grafikkortet. Ja, det er sgu Grafikkortet. Det skal nok passe til noget, der hedder det. Vi har sådan en helt normal computer, sådan en gammel... en gammel ville købe og køre... Den kan køre farming mega godt. Skal du ikke køre Iveco eller Renault? Nej. Nej. Jeg har stadigvæk en vist standard. Hej Jesper. Ham her skal jeg nok ikke overhale. Det kan du ikke noget i hvert fald. Wow, han lægger. Han lægger. Han bremser. Der er også rødt. Det er mig, der blokerer. Jamen lige pludselig så er han bare kastet strufeblinket i gang. Det var nok fordi jeg bremsede hårdt op på grund af... Hvis du skal forrest i flokken, skal der stå Volvo på blokken. Men det er lidt svært at købe noget, man ikke ved noget om. Er det rigtigt? Du kører over for rødt, jeg ved det godt. Altså, jeg må jo så være ærlig at sige... Jeg har haft min fordom om Mercedes, men da jeg faktisk kom op i en, og sådan ligesom prøvede at fornemme den, der må jeg faktisk sige, at jeg blev lidt forelsket. I den nye MP4, der... Den kunne jeg fandme godt bruge nogle timer. DAF er det bedste. Ingen mærkekrig, nej tak. Nu bliver det spændende at se, hvor mange penge jeg har, når vi kommer med færgen. Jeg glemte at se, hvor mange jeg havde før. Jeg havde 25.000. Eller 25 millioner. Hold da magle, man. Jeg blev rig. Jeg tror, jeg bliver rig. Hvor rig er jeg blevet? Har jeg over 100? Nej. Ej, jeg har 48 millioner nu. Tobi, hvad vil du helst have? Volvo eller Scania? Jeg er nok altså, helst som Volvo. Så har vi lagt meget ens med vores penge egentlig, for jeg har også 48. Ah, fuck. Kasper, du bliver der! Så. Jeg har kigget på en Lenovo H50 bla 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 bla. Og fedt og hvidkål. Ja. Det lyder udmærket. Bliv der. Ikke, hvad det er for en. Bliv der. Bliv der. Bliv der. Du skal ikke forlæfte mig. Du skal ikke forlæfte mig. Du skal ikke forlæfte mig. Ej. Hvad kan jeg skal sige det? Okay. Du er ikke no collision zone. Cute dog, nej, men det er fordi det er jo, hvad skal man sige, bugt med multiplayer. Tiden den fortsætter jo altid der, når man så har ansatte, så hvad skal man sige, de arbejder jo stadigvæk som tiden den går. Ja. Men den opdaterer det bare når du sover eller tager færge eller sådan noget lignende. Skal ikke have for meget fart på. Jeg kan stille roligt. Jeg kan holde øje med at følge med. Jeg holder for rødt. Okay. Jeg havde over en, der lige valgte at holde og blokere mig. Jo. Vi er på vej til Jönköping. Lige præcis. Nu er der engang blivet grøn her. Svedje. Er der nogen panser? Ja, det var så lidt cute dog.
fandme rast en lastbil, der ligger ned omkring 3-4 liter per 100 km. Ja, så kører du næsten i tomgangene. Jeg brugte næsten ikke speederen, når den nærmest trille. Fuck, du kører som spasser. Det er op omkring 20-30 km literen. Pænt usandsynligt for en lastbil. Før den spade. Det har fuld gas på. Jamen det har først lige sat gassen op. Jeg har ligget og nullet med sådan 40-50 km i timen nede fra havnen af. Må vi se din lastbil udefra? Kan det vente til jeg kommer til Jönköping? Så kører jeg nemlig ikke galt. Hvor er I på vej hen? Jönköping i Sverige? Der er en command, der hedder udråbstegn, hvorhen? Så skal jeg ændre den hver gang, ja. Hvem er med i dag? Det er Nordfast. Kan Modsen ikke gøre det? Der er ikke nogen... Jo, der er kun Simon, der er på. Må han jo gøre det. Altså, jeg skynder mig så hurtigt, jeg kan. Jeg kører det, lastbilen den kan køre. Kører den der for stærkt? Ja, jeg kører den der for stærkt. Hvorfor lyser min TS op? Kan du høre, jeg dytter? Nej. Hvad vil I helst, pattegrise eller køer? Det ved jeg sgu ikke. Hvad giver flest penge? Ja. Nej, lastbil, den kan kun køre 90, den er jo plomberet for fanden. Desværre bare sådan det er. Der er nogle røvhul, der mener, at vi må ikke køre. Vi snegler os frem med at være til mest mulig gen. Hvad sker der, hvis du sidder dig til højre? Kommer du så over og sidder som passager? Ej, det gør jeg ikke. Altså, det er forhold til din track her, hvis du flytter dig sidevejs. Jamen, det er jo det, jeg siger. Jeg kan ikke komme helt derover. Ja. Men du passe grise, eller kører? Jeg tror, jeg helst vil passe grise. Ja. Nu har jeg været malkedreng. Ja, jeg var hvad? Så opbygger man en vis had til køer. Jeg var bange for køer, da jeg startede som malkedreng. Jeg var også, havde også min respekt til dem på tidspunkt, så begyndte jeg bare at skide kraftigt bare her, hvis ikke de går først ordentligt. Yep. Fanden mig ikke stå og sparke efter mig, de dumme dyre. Kan det jo egentlig, jeg havde, hvad skal man sige, en vis respekt for? Det var tyren. Ja. Men vi havde så ikke nogen tyre. Ikke til, jeg ved. Han gik op i stallen, og han gik over på den anden side, der fik øje på hende. Ja. Jeg er gammel, Claus, jeg kan godt huske dig. Du bliver bare derovre. Vi skulle dreje her. Jeg prøver at blive skudt i hovedet.
af køerne. Ja, hvis du tænker på at blive sparket i hovedet, så er det fandme nemlig mange år siden. Skudt i hovedet lige frem. Kan vide, om han ikke mener skidt. Nå, skidt i hovedet. Nej, dog ikke. Er det nej. Har du hacket? Nej, det har jeg ikke. Det er 100% legit. Altså, det har jo haft sprøjtet en del ud over, når det er. Det kan man jo så aldrig undgå. Hvem har doneret? Det kan man se nede i hjørnen. Vi sætter lidt differentialen på. Se om det ændrer noget. Jeg tror, det fungerer bedst med manuel gear differentialen. Tror du det? Hvad laver han? Du prøver at køre over en bakke. Ja. Og det med differentialen, det fungerer bedst i manuel gear. For man begynder jo at skifte frem og tilbage, når det er. Man vil lave en masse mærkelige skift, når det er. Hvordan donerer man skrivudrupstegn stødt? Begynder han med at slå græsplænen nu? Det gør han sgu da. Prøv lige noget nyt her. Hvor skal jeg læse af hende? Sådan der! Det virkede! Op med bagaksler, så op med bagaksler, så lås differentialen, så kører det. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor jeg skal hen. Det er så sjovt, når jeg lige får lidt af æd, så løfter fronten så nærmest. Jeg kan ikke se, hvor fanden jeg skal hen. Tog du den der med, at jeg skal parkere og... Ja, du må gerne lige holde afstand til mig i hvert fald, fordi jeg har døje med at trække op. Nej, jeg skal parkere her. Jeg har passet køer i et par år på Langeland, hvor er og så er Markmann. Var Markmann. Lækker trænde. Det var godt nok stemme at komme op af det. Måske derfor, man får 90 XP for det. Det er bare en hissig bark. Ja. Har du den nye DLC? Nej, det har jeg ikke. Udråbstegn støt. Eller så er der et link nede i beskrivelsen. Under streamen. Jeg triller. Hey. Whoops. Nå, skal vi se, hvor vi kan få laster henne? Ja, det er det, jeg lige vil parkere og gøre her. Det er follow A21. Det har jeg ikke. Ej, så smadrer jeg bare min lastbil, mand. Kæft mand, der er 40 der ser med. Det er der sgu da også. Hej Reinstrup! Hej Reinstrup! Hvad laver du? Bagvaksen. Det larmede helt vildt. Ja, det er når jeg hæver, så hæver og sænker bagvaksen. Okay. Hvor er det igen? Det var nok den eneste årsag til, at jeg kunne komme op. Jeg hævede bagaksel, og så differentialen på, og så bare holdt på. Jeg kom da fint op. Ja, det var så fordi, du har kun ét aksler. Nordfast hedder Nordfast. Det er i hvert fald det, jeg ved. Jeg hedder ikke Nordvest i hvert fald. Nej, ikke Nordvest. Hvordan spiller man online i ETS 2? Det er et Google. Form for mod. Ja, Google. Ja, Google ETS 2 på MP.
Ja, så finder du det hele, du skal bruge. Der får du den hjælp, du skal bruge. Ja. Skal vi ikke køre til Odense? Ikke tage en frakter. Jo tak Simon, det tager jeg som en kompliment. Nu overfaldt jeg lige vil tro først. Ja, så er jeg i tvivl, om jeg skal køre til Christianshavn. Jeg skal gerne til Odense. Jeg har ikke noget til Odense. Har du prøvet fragtcenteret? Det tager jeg som nej. Jeg har stadigvæk ikke noget til Odense. God damn it! Har du noget den vej ned, så? Nej, til København. Kan du så ikke bare tage noget fra København til Odense? Så må vi se, om jeg kan få noget. Giver den godt til Odense, da? Fuck, jeg skal langt ind og hente den. Ej, det er ikke så galt. Det er kun 115.000. Lol, jeg får 91.000 for at køre til København. Det er 238 per kilometer. Ja, du skal have det på Steam for at kunne spille online. Eller aktivere det på Steam i hvert fald. Er vi ses, Trane? Du har det på CD, så kan du bare tage den aktiveringskode, du havde til spillet, og så ja. Skrive den ind i Steam. Ja. Nå. Hvad skal du køre langt? Kan du se, om du kan køre fra København til Odense? Det er egentlig, jeg har ikke undersøgt endnu. Prøv lige at gøre. Ellers kører jeg bare tom, Lasse. Det kan vi godt finde ud af. Sådan der. Det tager i hvert fald den der så. Hvor skal du hen? Hvor langt skal du ind og hente dit? Ind til byen. Og hvor langt er der ind til byen for dig? En time. Ja. Mm. Ja. Drift. Oh. Nej, men det var fordi vi skulle starte klokken 5. Det ved jeg ikke, hvad der. Jeg vil lige spørge en af jer, hvad hedder den i gøde græs med i FS? Kan du ikke skrive navn på det på et tidspunkt? Åh, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, Rejsrum. Hej, farmer! Ja. Så du går derind og tilbage og... Okay. Jeg bare... Ja. Du er mega god streamer / YouTube. Mange tak, det sætter stor pris på, du synes. Og du skal ind der. Nå, du skal måske videre. Ja. Hej Basse. Eller Basse. Er det vel? Basse er jeg skal ind til Jönköping og hente den. Jeg har lige 70 km endnu. Prøv lige at sætte mig. Ej, jeg gider ikke slide med en bagdæk. Jamen det er unødigt slid, hvis ikke den bagvaksel er. Men jeg skal se om jeg ikke kan få den ny. Det er et luksusproblem, det der. Det er det ikke, når du sætter en lastikommen der. Check snap. Wow, der tændte noget løs her. Wow, jeg har fået snaps. Basse, jeg ved ikke, hvad du hedder på snap. Du ved heller ikke, hvad jeg hedder. Nej, det gør jeg ikke. Lol. Lasse. Og vi tager motorbremsen, det er bremsen ned med. Jeg er bange for, at jeg brænder mine hiver af, hvis jeg klokker dem med den hastighed. Det er jo visse ting, man ikke lærer, når man tager kørekort. Hvad for noget? Motorbrems. Der skal man bare bruge bremsen. Du skal bare bruge bremsen, hvis det er. Nå, så er det dig med fidget spinneren på hunden. Gud. Fidget spinner. Morgen, Steffen! Er der ikke en, der gider aflive mig? Vi er i Jönköping.
køre mod det danske lige om lidt igen. Ja. Ja. Kan du købe en lastbil? Jeg har fandme mange lastbiler. Nej, jeg har ikke kasse på. Så kommer jeg lige til at købe en garage. Jeg mener, jeg har 5 eller 7 lastbiler. Jeg har 8. Nej, 10. Så har jeg måske også 10 lastbiler. Men jeg har 2 store garager. Kom igen, når jeg har 75, så... Ja. Ah, du har spillet lidt længere tid på det den profil jeg har. Hvad, men du skal sådan sikkert sætte mange garage til når du spiller ETS MP. Du får resten af sig selv i hvert fald. Det er jo bare en bonus. Man kan ligesom sige, hvis du skal have dem, det er bare for flere. Hurtigere for penge og... Problemet er, at jeg har altså 2 milliarder nu. Jeg kan finde ud af, hvordan fanden jeg skal nedbringe det antal, fordi det er godt nok mange penge. Problemet er, når du går ud og køber ny sælg din lastbil og køb nogle opgraderede eller andet. Giv dem alt. Ja. Bare køb ned og så sige, den skal bare have det hele. Det er lige meget. Billigst er det vildt. Du smider bare alt i den. Skal jeg lige tjekke, hvor mange lastbiler jeg har? Reparation. Jeg har 20 lastbiler. Okay. Ånder. Jeg tror, jeg har nogle uden chauffører. Ja. 1, 2, 3, 4, 5 uden chauffører. Jeg kunne ikke få mere end den der. Jeg har en lastbil, der har kørt 328.000. Fedt. Fedt. Jeg er den i firmaet, der har kørt mindst. Jeg har undtagen de lastbiler uden chauffør, selvfølgelig. Fuck, de har kørt mange, de der... Jeg overvejer, som jeg skal have en... Malgus. Hvordan er den differential, der den gør det? Hvordan... Kun til normal gods, det er sådan det pisselige ud. Jeg skal have en taske, så jeg kan slæve den, når jeg kommer noget af det. Så, nu er alle 20 lastbiler besat. Cute Dog spørger, om du har kæreste på noget fast. Nej. Så heldig er jeg nemlig. Så heldig er du nemlig. Det er lidt forkert. Nå. Jeg har 64 lastbiler i 8 folk. Jeg har 20. Den er nærmest på. Og jeg har ikke cheatet. Nej, jeg har kun 10, det er rigtigt. Har du kun 10 lastbiler? Ja. Indtil videre. Der kommer Philip der vist. Hej Formel 1. Ja, ja. Du er inde i Jönköping, ikke? Nu må det snart gerne blive jul. Ja, jeg er inde i byen. Så du kan komme og sidde? Ja, til Østrig og se race. Ja. Ja, men jeg venter på dig her. Jeg fik billetterne i går. Jeg modtog med posten i går. Jo. Dag Nikolaj. Bare er bare en ud af 100 ting, jeg lige skal have klar, inden jeg kører. Vi har nogle vejarbe om. Hvornår også kører det... du derned? Nej, det kunne jeg næsten gætte mig til at finde. 4. juli.
4. eller 5. juli. Det er sådan, ja, omkring der. Og så er jeg væk i halvandet. 4. eller 5. juli. Nå, du kørte lige efter jeg kom hjem. Ja. Så så er jeg så turnerer jeg rundt, så forlader vi Østrig, når racet er færdig. Ikke om søndag, men mandagen efter. Så kører vi lidt rundt i Tyskland og ser det, vi kan se. Eventuelt en stik tur til Amsterdam også. Okay. Måske, hvis vi overgår det. Husk at tage noget med hjem. hvis jeg overgår det. Fordi det er bare, der kommer til at køre kunden, nemlig. Halløj, Junior. Velkommen til stream. Hej, Nico. No. Velkommen til stream. Dammit. Han gik ikke. Der var den. Hvor meget vi sagde, den vejede? 21 tons. Hvor meget er du på, Tobias? Det ved jeg ikke. 15. Nå. Du var derude og hente. Nå, jeg kunne næsten forestille mig, at du kommer ned til Jönköping. Nej, men det gør. Ja, så lige syd for Jönköping, der kører du på. Ja. Og venter på restplads, der er med Vio for Jönköping. Vi kører med mælk, så må vi hellere rute og blink på. Nå. Nej, okay. Spøj til side. Vi skal faktisk til at hente mælk hver dag. Okay. Ja, det passer sig egentlig ikke så fandens godt. Nej. Og så i stedet for at komme om formiddagen, så kommer de først på eftermiddagen. Okay. Sådan lige lovligt tæt på mælketid. Ah. Så tanken skal også gerne lige nå at kunne vaske. Bassemand, søg EvoTruck 2 Multiplayer. På Google. Defen.dk. Jeg er på Red Bull Ring i Østrig, ja. Der skal jeg ned med min bror. Dernede og ser noget race. Der vandt Max Verstappen jo der sidste år. I sit første løb for Red Bull. Ja. Og det var også en præstation. Og så først den gamle Volvo, der kom. Men det var kun fordi de to Mercedes, de smadrede sammen i sving 3 sidste år jo. Så kan jeg fandme love jer for, at Paddy Lowe har blevet kraftet med sur ind i pitten, mand. Hvor mand. Og der var bare direkte køremøde lige der. Der var Rasmus Ravn. Men det er sådan han sagde. I stiller på kontoret med det samme! Ja. Det var virkelig sådan, det var direkte på kontoret. Altså. Ah, der var teamchefen, han var ikke særlig tilfreds. Det var han godt nok ikke. Nej, det kunne jeg godt forestille mig. Årh, 7 timer kørt, ikke? Super. Jeg er helt sikker. Han var noget rasende. Hvor er det, du siger, du holder hen? Jeg skulle holde på den restplads, der vi kommer til på vejen nedad. Men jeg er ikke nået derned endnu. Nå, så ja, det var det mig, jeg skulle vende på vejen. Ja. Jeg tror faktisk bare, hvis du sætter farten ned, så passer det vist meget fint. Hvis du forstår sådan en lille en. Jeg kan køre 70. Jeg kan se dig der. Mhm. Oj, der tog jeg vist en pæl. Kræftet med længe siden jeg har hørt lytte musik på Spotify. Hop! Der røg vist et skilt der, tror jeg. Eller tæt ord i hvert fald. Hvis vi snakker lastbiler, men når vi lader her en drabskære, så har vi sådan en temmelig skarp sving, hvor det også er smalt, fordi at der er hus lige ud til vejen. Ja. Det er rigtig skarp 90-graders sving. Jeg kan godt finde ud af, jeg kan godt, med min traktor, så kan jeg godt holde banen, men der kom sådan en temmelig længere lastbil, jeg var lige ved at smadre fronten på traktoren, fordi halvdelen af hans hjulsæt, og jeg så ikke, han kom jo, fordi at der ligger en bygning lige i det sving der, så man kan ikke se, om der kommer nogen, nemlig. Så hvis jeg ikke havde lukket bremsen i, så havde han sgu ramt frontlæseren. Ja. Frontlæser og hjul. Så. Gud, så tilfreds med, mand.
det er rigtigt. Det er bare problemet, når jeg kan finde ud af at slå et herresving, når jeg, fordi jeg kom... Fordi jeg kørte den samme vej tilbage igen, som... Over. Jeg vil bare have dig til at holde den samme fart som os. Jeg trækker ind nu. Det gør du bare. Det går ikke ud over mig. Det går ikke ud over mig. Ikke nu. Og det er ikke mig, der bliver bandet igen. Det var på falsk anklag. Jeg kører 1 km i timen hurtigere end jeg. Wow, det kommer. Er der nogen, der kender til elefanter og halinger? Og her kan I få en så. Der kom jeg forbi kabinen. Nej. Du er oppe ved kabinen. Nu kører vi parallelt. Min bagaksel er foran din kabine. Det var ved at gå galt. Kan du huske noget, Pas? Det vi lavede op i Norge. Kan du huske det? Kan du huske det, Crash? Du røg over i den modsatte vejbane på motorvejen. Stemt, jeg blev kastet af helvede til. Ja, jeg smager ham lige inden med 90 km til timen lige i røv. Lånerater. Wow! Undskyld! Hvad for lånerater? Jeg har sgu da ikke en lån, har jeg det? Må jeg da have? Hvad så? Hvordan kan du køre så stærkt? Nej, du er ikke. Hvordan kan du køre så stærkt? Fordi det ikke er en ekstra kontrakt. Åh, fuck dig. Er jeg forbi? Ja. Og så skulle jeg sætte farten ned for at vente på dig. Og nu stikker du bare af. Det gør jeg da ikke. Jeg kører 90. Ja, det er godt, dog. Det gør jeg sgu da. Jeg har en tung last. Jeg ved ikke, hvad du har, men jeg har en halvtung last. I livet så kunne du overhale mig. Fordi du var tophastighedsbegrænset, fordi du var begrænset på det her, ikke? Ja, det er rigtig rejstrup. Kan du så få fart på, mand? Jeg ved, at jeg kører på røven af dig. Med bundgas! Ej, så ikke jeg har en tår overhandling nu. Du må kun køre 90. Skift nu ned! Skift nu ned! Går du ned, ikke her? Du skal ikke trække over i mig i hvert fald. Er jeg forbi? Nej! Skal jeg også lige over? Der er Rasmus! Er jeg forbi? Nej, du er ej! Jeg ligger køen siden af dig! Ja. Om de havde fundet ud af... hvem der... Hvad der var sket med de der skide... Begge hænder på rattet! Hvis de der skide gødningscykler over i Fredericia, det er de små. Du må kun køre 90! Ja. Du kan ikke komme op i fart, så bliver der slet speeder. Ja, det er godt dog. Troede ikke, du spillede med Kim, Tobias, siden han. Ham der, han kører så langsomt. Sådan der, 90. Så her er cruise control. Kan du ikke se mit rosa blik bag på bilen? Nej. Nej, ikke på trailer. Det er sjovt, hvorfor de kan fikse det. Ja. Det er nok for at undgå, at det lagger for meget. Men i det mindste er det ikke en sjællænder. Nu skal du være sød ved Rejstrup. Hey, han startede.
Det mest barnlige nogensinde at sige. Du kan få lov til at sove på sofaen i weekenden, kan du? Hvad for en af dem? Min sofa. Nå. Hvor var du ment den ind i stuen? Det kunne fandme være hyggeligt. Nej, det får du ikke lov til. Hvorfor? Min søster skal sove derinde. Det var da godt klar over. Det havde jeg da regnet ud. Jo jo. Jo jo, kommer det bare fra Martin. Jo jo. Glem at bruge blinklys. Tak. Det kunne du ikke se derfra. Ja, det kunne jeg. Lav sjov med, at du skal dig af. Problemet er, at vi skal samme sted hen. E20! Du er ikke særlig god til at blive blinklys, Anna. Det brugte jeg da. Nej, det gør jeg ikke. Du er bare så langt bag, så du kan se det. Ja, det er godt. Prøv lige at blink. Jeg sagde, prøv lige at blink. Ja! Kan du ikke se det? Du blinker ikke. Det gør jeg sgu da! Nej, du gør ikke. Jo! Jeg kan se dit ruterblink, så vil jeg kunne se, at du blinker. Ej, det er meget kraftigere. Ja. Det er jo en advarselsblink, det andet det er bare en... Prøv at trykke F. Hvor er du nederen? Hvor er I på vej hen? Det er sgu ikke min skyld, du! Ja, jeg er på vej til København, og han er på vej til Odense. Ja. Ikke for noget, men burde jeg ikke føre an, når du stikker altså af nu? Jeg kører med fartpilot på 90. Spøgelsesbilist. Jeg skal ind her. Du har ikke trækket den længere. Det var endelig stue. Spøgelsesbil i stuen lige, mand. Kasper, hvad skal vi stille op med ham? Der er ikke nogen lukket. Nok nærmere en nordjyde, Rikstrøm. Nej, det er Anders, der er nordjyden. Freddy, det crasher ikke. Du skal bare lade det stå længe nok. Er Skive ikke nord? Nej. Jeg rejser op, det skal jeg nok. Ej, hun har kæreste på. Det er omkring 30 km fra Jyllands centrum. Midten af Jylland. Ja, Rikstrøm, han forstod den. Hun har kæreste på. Det ved jeg godt. Nej, men jeg ved det heller ikke, Simon. Ej, det er ikke russerskab, hvis det foregår i forskellige postnumre. Husk det. Lol. Nu er han da godt nok i Japan, men altså. så tæller de jo slet ikke. Han er stadig derovre, han er ikke kommet hjem endnu. Nej. Hvad laver han derovre da? Han er udvekslingsstudent. Aha. Godt, det er gang. Han er en af de typer. Ja. Jamen, det er hvornår, at han kommer hjem. Det kan sgu ikke være lang tid til. Ja, jeg går halvanden måned endnu i hvert fald. Nu skal jeg så lige vurdere, hvor er det, man kan køre igennem. Det var ikke der. Halvanden måned? Har han ikke været væk længere tid? Han har været væk i 2,5 måneder nu. Har han ikke været væk i 3? Nej. Hej, Markus. Bro! Så er det sgu bro. Åh, hvis jeg trækker. Ej, jeg er helt nede på 87. 86. Jeg var nede på 85. Ja, der var jeg også nede. 86.
Til gengæld skal man så tænke på, hvad der går op, går også ned igen. Ja. Ikke altid. Jeg vil gå op og bakke, jo. Jamen, så skulle du også gerne gå ned i bakke på et tidspunkt. Altså, jeg rører slet ikke mine pedaler lige nu, og jeg har rundt 100. Okay, grænsen den er simpelthen ude på den der ø ude på midten. Jeg vælger. Hun er der 5 på cruise control. Der kommer der en, der hedder Henrik. Han kommer og kører ind i dig lige om lidt nu også. Skal du af ved den første her? Nej. Jeg vil i hvert fald efter mig, jeg har fået mig en stalker. Jo, jeg skal af. Godt, jeg har blinket. Jeg opdagede det før dig. Jeg kigger lige over, kan det passe? Nej, det kunne ikke passe. Ah, autoværen! Det er altså ikke højere, vi er pligt der, men okay. Ja, han venter på os. Oh. Så skal jeg dreje herop. Hvorfor kører du så langsomt? Ind i byen. Du må køre 70. Nå. Nu må vi køre 50, ja. Du ser, det spiller tid at accelerere op. Vi skal sænke farten igen. Ja, hvor skulle jeg vide det fra? Ja, det er ikke det vidste jeg ikke. Men det var en god undskyldning. Det siger du jo. Ej, hey, jeg siger sgu så meget lort. Ja. En meget uvant kørestil for mig, det her. Og køre langsommere, hva'? Køre så roligt. Og lad hastighedsbegrænsningen for den sags skyld. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst har gjort. Hvor ikke det var sådan, at jeg sad i kø, eller... Fuck, kan man gå ind her? Skal vi ind der, Tobias? Ja, jeg skal ind her. Bare følg. Ja, så kører jeg ah, men jeg har lidt en tung højre fod rejst op. Det indrømmer jeg sgu gerne. Hold kæft, den er høj, den her. Hvad er det for øje? Nej. Og du kender også godt det der med lige at have en lidt tung højre fod. Ja. Jeg har en bil, der sat begrænsning for det. Ja. Der var en gang. Åh ja. De dage. Ah.
jeg kan også huske dengang, jeg havde en bil, der begrænsede mig i at køre som død af helvede. Hej Jesper. Og hun er 160, og den ikke rigtig gider at fortsætte længere op, så kan man lige så præcis blive, den skider den ikke mere. Hvor lys over, Niklas? Jeg tænker med på, hvor du kan være her. Jeg vender. Kør ud for at dreje til højre for, så kør op og vende og kør tilbage igen. Ja. Dygtig dreng. Har du taget dig en last? Nej, jeg kunne ikke få noget sådan, så. Ja. Har du så fået noget videre over mod Jylland? Jeg kan få til Aalborg. Jeg kører bare med. Nå ja, vi kører jo nogenlunde dårligt. Dårligt? Ja ja. Lovligt. Nå, det er en helt anden sag. Jeg tror, når vi kommer til Odense, så vil jeg holde en pause og gå ud og tage noget spis. Så hjemme? Nej. Men jeg tror også, at jeg skal lave aftensmad. Jo. Jeg kan se, det er lidt en handlast, jeg har fået mig på her. Ja. What the fuck? Hvad? Nå, der var lige lidt fejl med synkronisering. Hvad for noget synkronisering? Med hvordan du kørte i forhold til, hvordan du kørte. Hvis det ikke er mening. Nej. Nej, tænkte det nok. Åh, fuck dig. Endte du for rødt lys? Nej, det var gul lys. To timer tog den så. Skal vi krydse fingre for, at han er inde? Ja, han ikke. Hvad skal du have? Køb. Køb garage? Ja, jeg skal bruge penge. Kan jeg ikke have, at du har 20 lastbiler? Nej, jeg kun har 10. Flyt dig da, mester. Bare hold din kæft. Flyt dig. Hvorfor kører du bare igennem porten? Jeg har heller ikke åbnet den. Hvorfor kører du igennem porten på den anden side også? Hold nu kæft, den er åben! Ej, min lastbil brækker! Min lastbil bakker! Ja. Eller triller. Jeg kan ikke se, hvor du er henne, mate. Du har lige kørt forbi mig. Jeg holder ved indkørslen. Nu er du væk. Hvor er jeg så inde? Hvor er jeg så inde i? Nå. Hvor er du henne? I en garage. Inden i garage? Ja. Nå, jeg tanker lige inden vi kører. Kan man gøre det inde i garagen? Ja, hvis du har den store. Okay. 8,6. Udmærket. Hvad laver du? Ved at købe lastbiler. Nå, jeg tror, det skulle ske noget. Ja, jeg skal køre 20. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad fanden jeg vil have. Kan man bøje sig? Nej, jeg vil ikke rigtig købe Scania, før jeg har fået den nye. Jeg kører en stak Gaddafi'er. Det har jeg sgu da lige køjt, har jeg ikke det?
kaffe. Og tænk, hvor mange der skulle lægge billede til at være chauffør. Ja, Nordfas er for mange penge. Hvor skal jeg holde hende for at tanke? Kan du opgradere den til den store? Jeg har den store. Kan du købe udenfor? Udenfor? Hvor hen udenfor? Prøv bare at køre rundt om bygningen, så er du ikke i tvivl. Ah! Naaaaaah! Så faldt de jo. Ja. Sådan der. Nå, du var mig, du mente. Okay. Men Nordfest har også for mange penge. Han har bare ikke nok lastbiler. Er du klar til at køre? Nej, jeg lige vil køre de første 5 nu. Så kan jeg lige tjekke telefonen. På fedt bare kunne trykke lever 5. Ja. Til denne garage. Hej Gisel. Nu er jeg så overvejer jeg så lidt, om jeg bare skal tage den samme lastbil, så smider jeg i op ved... Var det indkøbning af Køjdjerne også? Det er med nogle af de gamle, man siger så. Jeg får ikke nogen penge til at færge. Clausen, du skal have nogle lastbiler, der kører for dig, og nogle lastbilchauffører. Det er ikke bare fordi færgen den giver penge. Nej, færgen den giver ikke penge. Hvad med sjov? Åh, oh, det var forkert det der. I found my life. Let's go to the police. Holy moly, mand, en længde den fik. Åh, det er rigtigt, Mercedes, de bliver så hjernedøde lange, når man sætter. Jamen, har du også chauffør, Clausen? Og det er kun inde i multiplayer, du kan gøre det. Og det er første gang, du tager færgen, når du join multiplayer. Ja, og per gang. Det er ikke hver gang. Men det er da kun fordi, den opdaterer. Ja. Den gør det ikke løbende. Nej. Nej. Det gør kun lige en gang. Jeg tror også, at det er serverne slet ikke klar. Når du har 2.000 mand, du skal opdatere individuelt. Ja. Når der er chauffør og alt det der, så er det bare nemmere, når man tager en færge. Hvad er det? Kæften ser hård ud. Okay. Kører vi lige med en MP3'er. Der er det sådan.
Hvor jobcenter? Nej, Rigtrup, det er det ikke. Jeg køber sådan lige lidt af hvert. Jeg har kun Volvo. Det jeg ikke har, det er Iveco Renault. Det går nok også noget tid, før det kommer til at ske. Det er chauffører. Og 20 lastbiler er jeg på lige nu. Jeg har 25 lastbiler. Skal I se, hvor mange langhår der er? Ralf! Er en, der hedder Ralf? Ja. Hvor damper den ikke oveni? Er min køjle ved at stå af? Jeg håber ikke. Jeg har ikke flere. Du skal fandme, at du skifter køjle til hele tiden. Ja. Yeah. TwitchCon 2017 tickets on sale now. Interessant. Magnus, jeg kan ikke få en fragt herfra til Odense. Ej, Magnus, han holder bare 45 minutters hvil. Vi kører realistisk her i firmaet, jo. Bum, bum. Kører du med et eller andet, der gør, at du drejer hovedet, drejer den ind i spillet. Ja, det er det, jeg har siden her på mit headset. Der er lige sådan tre lysende punkter. Det hedder Trackhat. Let's go! Hvad koster trackhat? Det er forskelligt, det kommer an på hvilken version du tager. Jeg har den med, der er trådløs. Altså uden kabel til opladning. Og line up. Du er været gal. Hvorfor har du så travlt? Jeg har sagt, at jeg har en tung fod. Det jeg er blevet født med bly i højre foden. Nå. Jeg synes bare, at track IR, eller IR, det er så dyrt! I forhold til, hvad man får. Så. Hvad var du ved at sige? Jeg er nede på 31 millioner lige nu. Nej, Jonas, det er mega lækkert, at når jeg så drejer hovedet, at det så følger med. Nu er det så spørgsmålet. Har jeg lige smidt 10-11 millioner væk? Hvorfor det da? Fordi jeg er nede på 31 millioner nu. Jeg er nede på 38 millioner. Hvor meget var vi fik, den var vi sejlede? 45 havde vi. Jeg har brugt 14 millioner. Ja. Ja, Jonas, du kan ændre, hvor følsom det skal være. Du kan ændre, hvor meget du skal dreje hovedet, før den kører rundt og alt det.
bil. Det kan du sagtens. To garager. Plus opgradering. Ja. Og så fylde ud med lastbiler og chauffører. Og chauffører, ja. Du behøver ikke køre så stærkt, jeg kan ikke følge med, jo. Og nu kæft. Jeg kører kun 90. Nå ja. Ja, jeg bruger det også i Farmer. Jeg vil skyde på den. Det har nok kostet på den anden side 1,1, hvis ikke det koster 1,3 stykker, de der lastbiler der er i styk. Det var i orden, Jonas. Tak skal du have. Jeg skal også ud og spise her om ikke så længe. Okay, ja. Lækkert, Mads. Og hold op, unden gas. Det er nemlig helt ud til højre, du skal tage. Okay. Pis. Jeg skal bare holde bundgas op på den her, for ellers så kommer jeg aldrig op. Ja, Mads, jeg har også flere serier, når jeg spiller Farmer. Nej, 50 XP for 100 km fri kørsel. Kan du så sænke farten lidt? Jeg er på 90. Jeg holdt bare bundgas for den indtil jeg kom op i bakken. Nu kører jeg på cruise-kontrollen. Kører jeg ind foran mig. Længere en del. Er det dig? Nej, det er Tante Carl. Tante Carl? Tante det Carl. Er Tante Carl! Tante Carl. Er du nu sikker? Fuldstændig, det står der i hvert fald. Han kører... Næh, han kører også bare en lille Scania. Lille gul Scania. Der kom en bil. Jeg kører en mær, så den er blå. Der kommer sådan en bil. Rimelig hurtigt. Ja. Jeg tog så ved at få hovedpine. Næh. Det er godt, jeg skal ud og spise her lige nu. Til nu, for jeg skal vide. Hvorfor er lige præcis der, at vi ikke kan tiltrække flere seere til Eurotruck? Hallo? Hvad nu? Er vi for kælige her, eller hvad sker der? Vi er på 30 seere. Ja. Der var Martin. Hvem Martin? Det ved jeg ikke. B ikke Martin. Mig. Ikke mig. Nej. Bliv ude nå, i overhængingsbordet. B Martin. Mig? Okay. Ja. Bliv eller farving PET. Og nu bremser du. Nej, han tager dig indenom. Jeg sidder ved gang med at lave det der skide map der til download. Han gør han da ikke, han bliver ude over overhængingsbordet. Han tager mig i nødsbordet. Det så du ikke vel. Nej. Nu holder han og blinker. Nu blev reported nu først. I don't care, he got no proofs. Han forsøgte at overhale mig indenfor, at det var ham selv, der kørte ind i autoværnet. Jeg rørte ham ikke. Bare lige til mit forsvar. Og så om I skulle have reportet ham i stedet for. Det er sgu da Tante Carl. Det er sat til dig. Kommer han lige med ham der, sådan så jeg kan reporte ham. Det var dejligt, hvis jeg lige kunne reporte ham der P. Martin der, for han kommer der. Briefing, ramming, send, sådan der. Flyt dig nu, Mitsubishi! God damn it, bro! Ja, nu gasser han op. Og hvad er det, han indså, han nok holde stille? Midt på en vej? Bye, motherfucker!
Bio... FM... Tænk, det var da jeg skulle dreje. For helvede, dude. Det var da et nyt øgenavn til dig. Du lige op i rev af mig der, eller hvad foregår ikke der? Hva? Det var et nyt øgenavn til dig. Slask. Nordfas. Jeg ved, hvorfor du har det fint ud. Ej, jeg råber sgu ikke. Hvor du gør? Okay, det er bare ikke så meget. Jeg bliver kaldt Nordfas, Nordfas, Nordvest. Hold nu kæft, Martin. Der er ikke nogen, der ringer dig op. Hvad fatter det? Jeg er sur i dag. Hvor har du ikke... Nej, glemte mig det spørgsmål. 109.000. Jo. Nå, hvad skal vi gå op i? Vi skal lige have den sidste af det her der. Sådan der. Nye opgraderinger tilgængelige. Kangaroo gets... motor. En motor, dørtrin og lysbro. Da, der er vel smuttet at spise. Jo. Men jeg tror faktisk... Vil I lige have lov til at snakke med chatten? Jeg er sgu lige glad. Jeg bare sæt pause på. Så kan I få lov til at snakke med... Jeg ved det ikke endnu, Steffen. Jeg skal bare... sige det, når jeg kommer tilbage. Jeg sætter bare pauseskærm på. Og så lukker for os. Skal jeg mute jer, eller hvad siger du? Ja. Yeah. Okay, så gør jeg det. Så skruer jeg ikke så op for musikken. Uno momento, sådan. Jeg muter. Moin. Moin.
Sound microphone activated. Hallo? Hallo? Nå, Martin gået? Ja. Var han hårdt? Var han hårdt? Ja. Nå. Han har været tidligere op, ja. Mhm. Åh, skal lige have OBS åben igen. Sådan der. Nå, er vi klar til at køre? Ja. Du skal lige online igen. Nej, du kommer sgu da der. Hej Mark Moose. Ej, du larmer Kasper. Ja. Nå, hvor kan du gå hen? Mange steder. Jamen det kan jeg jo. Fedt. Oslo? Det kan jeg jo. Kan du? Skal vi da tage det? Og så sige, det er den sidste tur for i dag. Vi ser her. Oslo? Ja. Okay. Du er måske der, hvor du skal være allerede? Yep. Ej, jeg skal lige køre 6 km. With me, so at the moment. Back, welcome tilbage. Hvad er det, du siger? We may so be at the moment. Det var det, jeg forstod. We may so be at the moment. Nå, ja. Det er en stærk, hvad? Lækkert, Magnus. Motoren er brudt sammen. Hvad har du lavet? Kørt op i dig et par gange. Ja, så har du sgu da også selv bedt om det. Pff, ikke med den her sadede kørsel, du kører med. Du sgu da bare bremse. I stedet for at køre op i en, der holder stille. Pff. Ikke os, altså. Og så holdt vi stille. Jolololololo. Så kom Darky. Nå, der er også en dobbeltdækker trailer. Ja. Jeg har fået noget i røven. Er det dejligt? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke så glad, når folk de følger efter mig. Nå. Lidt en ubehagelig følelse. Det strammer vel lidt. Ej. Gjorde det til at starte med. Ej.
Så holder vi. Fandt med dem selv, der startede på den. Ja. Hej Henrik. Velkommen til stream. Så valgte jeg lige at smadre min lastbil endnu mere. Du er fandme så dygtig, du er. Ja. Så giver du bare los. Jeg er allerede i gang. Men max 90. Go. Undskyld Kasper, hvis du kører bagved. Jeg tog lige et autoværn. Bare kør. Bare smadre alle biler, det er fandme simpelthen typisk af dig. Ja. Dag Magnus. Så kan vi læne os tilbage og slappe af. Bøvsede du lige? Nej. Ses du lige? Nej, jeg laver bare lyde. Nå. Hvis du forstår sådan en lille en. Ja. Nå, så er jeg spændt på at se, hvordan jeg trækker op af Lillebælt. Jeg kan lige så godt trække ud i indesporet med det samme. Henrik, du finder os bare. Ja. 84. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej mod Oslo. Oslo? Og jeg er nede på 84 oppe af bakken. Det var bedre end jeg havde forventet. Der er kun 24 tons på nakken. Der er kun 3 eller sådan. Oh shit! 3 tons har jeg. Oh, pis, har de fikset det nu? Hvad nu? Det der med, at man tager ud af spillet, så... Ja, jamen det er lang tid siden de har fikset det. Ej! Minimeret lige. Freewheeling! Sidder du selv og bremser nedad, eller går retarderen ind? Retarderen? Jeg har sagt cruise control til 90, ja. Det havde jeg også, men den gik i frigear dengang, at den minimerede. Så den rullede jeg bare op i hastighed. Mhm. Jeg har slået det der begrænsning derfra. Jeg skal bare have lov til at rulle, når jeg går i. Når jeg går ned ad bakke. Der var en bil. Motorvejen er vist det eneste sted i Danmark, hvor vejen er sådan en rimelig kvalitet. Ja. Ej, du kommer også til at køre på nyt asfalt i morgen, når du kommer fra, du ved, fra motorvejen af og hen mod mig. Ja, ja. Der kommer du op. Der har jeg vejarbejde sidst. Var det det? Nej, eller havde de fået lagt det dengang? Nej, de havde ej. Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke så lang tid siden, de har lagt det. Nå, først kører 89. Nej, jeg kører 90. Ses Jesper, tak fordi du gør at kigge med. De havde skravet dag, dengang jeg var nede sidst. Nå. Det var dejligt jævnt, men hold kæft for det larme. Ja. Først bare raspede det jævnt der, så var det faktisk god asfalt. De fleste steder. Ja. Okay Henrik, men det bliver nok sidste tur det her. Må vi lige se, hvad klokken den bliver, når vi når til Oslo.
Jeg håber, du er sulten i morgen. Nå, hvor meget har I lige købt ind? Vi har omkring 200 og... nogle 20 pølser eller sådan noget. Og så har vi frikadeller. Så har vi normal frikadeller, så har vi kyllingefrikadeller. Og så kyllingebrøst. Shit. Ja, Johan Bjarke, det skal nok blive rigtig hyggeligt. Jeg tror, der kommer en med en båd med meget his i fart. Hvis han holder nede i nødsporet lige om lidt, så ved jeg, så snart, så... så ja. Så er vi gået en tredje report i dag, det er fint. Ja. Så jeg må holde fri for skole i morgen. Lækkert. Jonas, fordi vi har altid kørt på server 2, eller Europa 2. Fuck, jeg var for langsom om at trække over. Gik du ud over dig så, eller hvad? Ej, jeg er nødt til at trække over, for jeg kunne bare... Jeg kiggede, når den der kamp, der kom på der, så kiggede jeg bare lavet et andet spejl. Jeg var for langsom til at trække over. Fordi det er så galt med mange, der ikke kan finde ud af at køre på den. Nej, det synes jeg heller ikke. Ikke når man kører heroppe i Skandinavia, det er det sikkert. Ej, det er værre, når du kommer længere ned. Eller kører... Eller kører til færgerne. Ja. Der kommer en mere i møg his i fart. Hvorfor sendte du på min GPS? Nå. Han tog den, jeg vidste ikke indenom. Måske er det til så mange andre. Der kommer en meget, meget aggressiv bilist. Ej, det er fint nok, for der er sådan let og blokeret heroppe. Jeg lagde mig ud i ydersporet. Så bremser han jo så bare ned ham der, der var ved at overhale der først. Ja. Davos Gaming, 5000. Han skulle bare lige op i fart, så har han overhalet nu. Åh, tunnel. Så ligger vi bare på midten i stedet. Ja. Ells. Hvor vildt er du? Jeg er snart færdig, hvorfor da? Jeg blev lavet, om du lavede aftensmad. Nå, jeg har faktisk spist. Din lille idiot! Jeg har spist. Jure. Er det ikke idiot til mig? Nej. Helt. Ja, nå, han er god. Nej, jeg fik 9% skade på min dræler. Han kom ned i tunnelen. Hvad vil han gøre? Hvad vil han gøre? Jeg ved ikke. Det lader han bare på midten. Der kommer en med en ny trailer. Han er en tom trailer. Men vi skal veje herop. Pis. Jeg er i tvivl om, at han skal med ned. Ja. Men han tænkte sgu da farten bagefter.
Jeg var over en bund, og jeg kunne bare se, at jeg lå og kørte helt op på kantstenen. Hvis Nordfast er bandet næste gang, vi skal ind og spille, så ved jeg ikke hvorfor. Nej, så er der ikke nogen af jer, der kender noget til det. Nej. Så har det været folk, der har været psykopater. De har ingen beviser. Tjekker lige fansnap her. Ja, den gang jeg blev den første gang, da jeg fik 14 dage, det var kraftedeme latterligt. Han havde selv lige kort forinden smadret op i mig. Maskiner i Danmark, der kommer ikke nogen stream i morgen eller i weekenden. Åh! Oh! Han tager den hele ud af Roberten! Han er jo stjernepsykopat, ham der! Nice try, dude. Nice try. Han tog den helt ned i rabatten, og så nede på cykelstien, det pis der. Så pløjede han bare foran mig og forsøgte på at blokere mig, ikke? Gaming, det kan jeg ikke huske, om jeg har set. Jeg har højst sandsynligt set den. Jeg vil ikke lige få navnet på ham. Jamen, jeg kan ikke huske snapsene alligevel. Jeg får for mange. Ikke snapsene. Ham der idiot, der ligger kørt som død af helvede, lige tage navnet på ham. Nå. Vi kan få en reporter. Jeg ved ikke, hvem det var. Det er ham der. Det er Wanker. Briefing, ramming, blocking, other... Det var ham der Wanker der. Jeg tror bare ikke, han skulle med den her vej. Nej. Øv. Så holder Henrik jo. Jeg kunne lige se et par læber. Ja, kommer han der? Nå, Kasper, jeg holder bagtrop, så kan jeg ligesom fornemme på dig. Nej, det går Steffen. Sorry, Steffen. Men Kasper, han kørte det lange tomme rundt i rundkørselen. Ja, det er sgu da ikke. Ej, endnu en tunnel. Mhm. Men nu man bare skal klokke bremsen til, der har riblen på, og så bare holde stille. Der er ikke nogen, der kan komme hverken det ene eller andet sted hen. Jeg kan vide, hvorfor de har lavet så mange tunnelsystemer omkring Oslo. Okay.
Ups. Hvad siger du ups til? Kender jeg ikke noget til. Okay. Der var en, der fik en snap. Ja. Uha, uha, uha. Hvad er det, du siger? Kender. Det er som om du kom... Agtig et eller andet. Nej, kender ikke noget til. Nå. Woohoo! Jobcenter! Har du ikke fundet den endnu? Jeg har ikke været herude. Har du ikke? Og Kasper han pløjer bare ind. Ja. Hey Ranti, du kommer lige i sidste øjeblik. Det gik i hvert fald skide dårligt det der. Ja. Jeg fik 1,8% skade. Tobias. Lad at køre lastbil. Ja, når du så siger det. Ja. Kigger den der udefra bakker. Lad os lave en lastbil, før vi holder. Det var ikke meget galt det der med, at jeg sagde, at jeg kun havde 12 fps. Nå, kan du se det nu, eller hvad? Ja. Jeg var kan du se det? Jeg har haft genstartet mit spil, jo. Hvornår? Da jeg var ude, efter jeg havde været ude at spise. For at komme online igen, jo. Du har 5600 km den her. Nåååå, skal du lige have en aksel på? Nej, det skal jeg faktisk ikke engang. Det kunne godt være. Så, ja. Ja,
Sådan, så tror jeg, jeg vil parkere et sted. Hvor vil du parkere hen? Nu holder bare i min garage. Nej, det gør jeg også. Tror vi der samlet til næste gang. Hvad mindre du går ind og spiller det levet fuck uden mig? I doubt it. Ja. Kommer en eller anden psykopat kørende herind mod endnu, du skal passe på. Ja. Nej, nå. Tror jeg fandme, at jeg skulle til at bakke ind oven i mig. Så tror jeg, at jeg lige vil købe nogle lastbiler. You got the po- Jeg skal ind og have afbetalt mit lån her. 2,5 millioner. Varighed 461 dage ud af 70. Ups. Betaler. Hej Victor, du kommer lige i sidste øjeblik. Jeg betaler de gamle Volvoer. Det var så forkert. Det er mig, der trækker, Kasper. Tak fordi du gad at komme med. 600 hest, jeg regner med, at det var dig, der kørte med. ½ koster hun. Dem skal vi lige have 5 af. Det er lige 5 gange 1,2. Hvordan, nu har jeg 30 millioner tilbage. Det går meget godt, Victor. Jeg er på 21. Hold. Så ja, men jeg vil takke mange gange, fordi I gad at se med. Jeg håber, I nyder sig med. Som altid, så smid et follow, så I er med på min næste livestream. Ellers så vil jeg gerne takke for god ord og orden. Ellers ja, ellers så ses vi i næste livestream, men indtil da kan I have det. Moin. Moin.